Vi starter med et nyt projekt, og vi fortsætter med at lave single view applications. Navngivning af den her, vi kan kalde den pizza bar. Vi kan kalde den storyboards til iPhone, som så vanligt. Fortsætter og gemmer den, hvor jeg har lyst til, selvfølgelig. Vi skal ikke importere nogle frameworks denne gang. Vi skal sådan set bare direkte ind i vores view, ind i vores storyboard. Og på det her storyboard, der skal vi bruge nogle forskellige ting. Allerførst så skal vi bruge en label. Den label, den trækker vi her. Dobbeltklikker eller går op her text label. Og ved at skrive vælg dit pizzafyld. Og den kan I så sætte ind i midten. I kan lave det større, hvis I har lyst til. I har brug for at lave flere linjer for eksempel også, så kan man gøre det. Kan I, vi laver bare på en linje. Ja, og så centrer. Og baggrund altså, det må I selv lige fiddle med. Men jeg kan smide noget baggrund på selve tekstfeltet, så det kommer til at se sådan lidt ud af den. Men det kan I jo lige på senere. Jeg sætter lige noget alfa ned på den her. Den omkring. Og vi laver lige teksttypen om os af farven. Den gør hvid. Sådan der. Så skal vi til at bruge endnu en label. Så højt efter noget hul muligt. Og lægge den helt ud til kanten. Og så op til der. Vi trækker den lidt ud. Det må gerne fylde lidt. Sådan der. Så skal vi bruge en switch. Den er hernede. Op på den. Og gerne centrere den i forhold til labelen. Og helt ud til markeringen. Godt. For at vi skal gøre det flere gange, så kan I Command D. Dublere den. Og trække den ned. Og gør det en gang til. Træk den ned. Og endnu en. Skal vi bruge nogle stykker. Siger vi en 6 stykker, tror jeg. Og så laver vi lige 3 nu, hvor der kommer lidt mere mellemrum. Og det her dublerer er rigtig god. Godt. Nu har vi nogle labels. Vi har nogle switches. Vi skal lige have tekstfield ind. Så smider vi ind. Sikkert der. Og smider en knap ind. Den smider vi herover. Her var det den der i stedet for. Der. Den her kan vi kalde beregn pris. Så endelig for at følge de blå markeringer for hvad den nederste og den øverste er. Det giver et godt fingerpeg om hvor knapperne skal sidde, for at det giver mening om at ikke trykke på dem. Vi vil også gerne lige have en label nu. Den smider vi ind bagved her. Og i den skriver vi kroner. Jeg kan lige rykke den her. Vi vil gerne lave et tekstfield, hvor der står, hvor der kommer en pris i, og så kroner bagefter. Så vi har forskellige fyld, vi skal have sat på. Og så har vi noget bundtype hernede, og så her skal vi kun trykke på en beregnet pris, og så skal vi gerne få en pris. Den første, den kan vi sige tomat for eksempel. Den næste kan vi kalde løg. Og vi vil gerne have noget hvad skal vi sige, noget peberfrugt. Og vi vil gerne have noget oliven. Og vi vil gerne have noget salami, eller pepperoni, eller hvad jeg vil kalde det. Vi skal have noget mozzarella. Hernede, der vil vi gerne have en tynd bund. Det er afhængig af hvilken slags pizza man godt kan lide. Og der skal også være muligheden for en tyk bund, hvis man er lidt mere til amerikanerstilen. Og med superamerikaner, så siger man en ostefyldt bund. Det lyder lækkert. Nu har vi nogle labels.
Til de labels hører der en switch. Hvis vi markerer en switch, så vil I se ude under attributes, altså egenskaber for den knap switch, der kan vi sige state on. Ja, vi vil gerne slå dem alle sammen fra. De skal ikke være automatisk slået til fra start af. Så dem slår vi alle sammen fra en gang. Det kunne man måske have valgt at gøre, inden man begynder at dublere det hele, men så lærer man der, hvor knappen on og off sidder. Det vil sige, når jeg åbner min app op, så vil alle sammen være slået fra, så man tilvælger. Ellers vil man automatisk have valgt alt, og det giver ikke rigtig meget mening. Så hvis jeg skal ind, jeg vil gerne vælge selv. Skal det på der? Fra. Godt. Til det her, der kan jeg, for at gøre den lidt mere lækker, kan vi sige, der vil jeg gerne lige smide en view på. Image view for eksempel. Det ligger lige ind her. Trækker. Jeg vil gerne have en baggrund, der giver pizzabillede, så jeg får lyst til at købe en pizza. Trækker den helt ud, så den fylder der. Så kan I se, at den ligger nederst. Det vil sige, at den ligger forrest. Vi vil gerne lægge den allerbagerst, så vi ikke vælger den, når vi trykker på de andre ikoner herude. Så nu har vi et image, der ligger bagerst der. Og jeg vil faktisk gerne have aspect to fill. Ja, sådan der. Så kan man så sige, at alle de her, det kan jeg ikke rigtig læse, hvad der står nu. Jamen, så går vi lige ind og vælger en farve, og det kunne eksempelvis være hvid. Så må vi se, om vi kan finde en skrifttype, der passer til dem alle sammen. Det er sådan set bare at prøve sig frem, og så vælge et eller andet. Jeg siger Marion. Markerfelt. Jeg tager Markerfelt. Og det skal være størrelse. Det må gerne være lidt stort, så jeg kan læse det. Så har jeg nogle valgmuligheder herude, og jeg kan vælge den fra eller til her. Super. Vi lukker lige vores navigator ned, og så åbner vi vores assistent. Nu har vi vores pizza app her. Her har vi vores view controller headeren, som vi skal bruge. Det vi skal gøre, det vi skal lige fortælle vores header, at vi har nogle switches, vi gerne vil have aktiveret. Den første, det er vores tomat, den control dragger vi over, og så kalder vi den topping tomato. Så switch, yes. Og den næste, igen en property på den, og det er en topping for onions. Onion kalder vi den bare. Og den næste, det er vores peberfrugt. Den kalder vi topping pepper. Det med A, det kan jeg ikke huske. Nå. Pepper bliver sådan der i hvert fald. Og vores topping for olives. Så har vi en topping salami. Husk forskellen med det store småt. Og vi har en topping, der hedder mozzarella. Jeg skal udtale det mozzarella. Så har vi nogle tynd og tykbund. Jeg kan godt lide at gøre det forskel på de her, så de ikke dækker op og ned anden, så jeg kan se meget hurtigt. De første, det er min toppings. De næste, det er min bund. Så den her kalder vi crust thin. Crust, det er bund, eller skorpe. Og vi kalder den her crust thick. Og den sidste kalder vi for crust cheese filled. Så har vi en knap. Jeg skal også lige sige, at vi har en knap på den her. Den kalder vi calculate. Og så har vi et tekstfield, der skal ske noget med. Den vil jeg også gerne lige fortælle, den er der. Og den kalder vi for total payment. Total payment. Det vil sige, at lige nu har jeg et view, der ser sådan her ud, en header, der ser sådan her ud. Jeg har nogle properties for nogle switches. Jeg har switches for min crusts, det er min bunde. Og så har jeg en button, og jeg har en tekstfield. Det
Det er sådan set de ting, der er i mit view nu. Godt. Vi skal nu ind i vores implementeringsfil. Inde i implementeringsfilen skal vi til at lave nogle forskellige ting. Vi skal til at sætte nogle priser på, hvad det nu vil koste det her. Så lav lidt plads under synthesize, og så skal I trække control drag jeres beregn pris over, så I får en action på den her. Så action. Navnet på den her er calculate purchase. Hvad koster det, vi har valgt at købe? Calculate purchase. Touch up inside og en center. Yep. Fino. Fint, vi har nu lavet en action. En forbindelse, der er forbundet ned til vores til bare en prisknappen hernede. Og det er det, vi skal arbejde i nu. Vi skal oprette nogle, nogle beløbssummer. Man skriver et float. En float, det er ikke hele tal, det er nogle med decimaler. Jeg vil skrive dem sådan her. En float. Så skal jeg oprette et navn. Vi siger for totale indkøb. Total amount for eksempel. Den kan hedde 0,00. Og floatet betyder, at der rent faktisk skal indgå decimaler i det her. Så det skal vi lave en hel bunke af. Vi skal lave en hel bunke floats. Og vi skal gøre det for alle tomato amounts. Det er det vi har. Tomaterne, og vi skal lave en float for den næste. Og det er vores onion. Det er småt. Onion. Onion. Amounts er lige med 0,0. Vi skal lave en float for vores pepper amounts. Den er også lige med 0,0. Vi skal gøre det for vores olives amount. Vi skal selvfølgelig lave den som float. Og så taster man forkert. Det er fantastisk. Amount lige med 0,00. Og vi laver en float for den næste, som er vores salami amount. Og den er også. Vi fortæller den bare, at den kan ligge i det her spektrum. Den kan have et heltal, og så kan den have 2 decimaler bagefter. Det er 0,00. Ganske udmærket. Så floats, det er decimaler. Og vi skal lave en mozzarella amount, som også er lige med 0,00. Det er, hvad de alle sammen starter ud med. Vi skal lave en float for vores, hvad skal vi kalde den? Thin crust amount. Er lige med 0,0. Bagefter går vi ind og definerer, hvad prisen er for de enkelte. Vi skal jo til at starte med at sige, at hvis den har nogen pris, hvis du ikke vælger den, så er den 0. Hvis du vælger den, så sætter vi en pris på bagefter. Så til at starte med, så skal vi lige oprette de her, vi skal lave de her forskellige basetyper for vores total amount og tomato amount, så vi har noget at arbejde med senere. Det giver mening lige om lidt. Vi har også en float for en thick crust amount, som også er 0,00, og en float for vores cheese crust amount. 0,00. Super. Det vi gør nu, det er at vi jeg kan lige lave sådan en kommentar. Det er pizzafyld valgt. Det der står med grønt, det er bare en kommentar, så jeg kan selv gå ind og se, hvornår jeg har skrevet hvad. Så nu skal vi ind og finde ud af, hvad koster de forskellige. Så vi laver en if og en else, det vil sige, hvis du vælger den, så gør den det her, ellers gør den det her. Så vi starter med at trykke if, så får man 2 forskellige muligheder. Man laver en if statement, den skal vi ikke bruge, vi skal bruge en if else. Det er fordi vi har en switch, der enten er på, slukket eller tændt. Så en if else. Hvis den her kondition, som hedder topping tomato, hvis den er tændt for eksempel, så hvis vi laver topping, så kommer den mulighed ved tastet, tomato is on, så skal den, der hedder tomato amount, være lige med 0, vi laver det i dansk form. Vi siger, hvis den er tændt, så skal det, at vælge tomater, skal det koste 3,5 kroner. Hvis
den ikke er tændt, så skal tomato amount være lige med 0. Og vi smider lige nogle square brackets på de her. Den der. Sådan der. Der skal lige nogle squares på de her. Topping tomato is on. Så hvis jeg har tændt den her heroppe, så koster det 3,5 kroner. Hvis den ikke er tændt, så er den 0. Super. Jamen det var for en. Det skal jeg have gjort for dem alle sammen. Priser, det må man jo selv finde ud af, hvad man er testen set. Jeg kopierer den der. Og sætter den ind her. Og sætter den der. Og sætter den der indtil videre. Så siger jeg, det var topping tomato, så mangler jeg onion. Så topping onion. Yes, hvis den er tændt, så skal onion amount være så meget, og onion amount skal være så meget. 3,5, ja, lad os bare sige 3,5. Og den næste, den er så pepper. Topping pepper is on, så skal pepper amount være 3,5. Ja, lad os bare sige 3,5 til at starte med på det her. Ellers så skal den være 0. Ligeledes, så fortsætter vi, så siger vi topping oliven. Hvis den er tændt, så skal oliven amounten 3,5 af oliven. Det må man så tilpasse afhængig af hvad ens pizza skal koste, hvad man synes er retfærdigt for en pizza sådan set. Vi sætter flere ind, og vi mangler nemlig, hvad har vi? Oliven, vi mangler salami og mozzarella indtil videre. Så vi der tager lige topping salami. Hvis den er tændt, så hedder den salami amounten. Ja, den skal sgu koste med der. Vi siger 9,5. Og salami, hvis den ikke er valgt, så skal den være 0. Og vi mangler en mozzarella. Så finder mozzarella. Så er mozzarella amounten 3,5. Og mozzarella amounten 0. Nu siger jeg mozzarella, den skal altså koste 5,5 i stedet for. I finder selv på prisen. Godt. Det var for toppings. Så har vi en crust, der skal koste noget. Så hvis vi trykker på C, så har vi noget crustværk her. Den første var thin. Hvis den er tændt, så skal det være thin crust amounten. Jamen, hvad koster det at lave sådan? Det koster 15 kroner at få den bund. Og ellers så koster det 0. Hvis vi laver den næste, det er vores crust thick. Hvis den er tændt, så skal det være vores thick crust, der skal være aktiveret. Og den koster altså 20 kroner. Og hvis du ikke vælger den her thick, så koster det selvfølgelig 0 kroner. Godt. Vi skal lige have den sidste. Vi tager en crust cheese. Den der. Den er tændt. Og så skal din cheese crust amount være, den koster altså 25 kroner. Ellers skal cheese crust amount være 0. Det vil sige, nu har vi sat ind, at hvad de forskellige værdier er, for at have købt og have valgt noget herude, så har vi nogle værdier her, som vi hele tiden kan ændre ved. Så må man finde en pizza, man synes er ganske udmærket. Det er så kun for de valg, jeg har lavet. Men det er min knap, jeg har beregnet pris, så hvis alt det her er tændt, jamen, så henter den al informationen her. Vi skal have den til at vise det nede i vores tekstfield. Det gør vi på følgende måde. Vores total amount, som vi også gjorde lige før. Total amount, jamen det er, hvad kommer til at koste alt. Det er et ganske almindeligt regnestykke. Så siger man, hvis du har valgt tomat, jamen så skal jeg lægge tomato amount til. Jamen, hvis du så har valgt onion, så skal jeg lægge den til. Hvis du har valgt peppers, så er det den, vi lægger til. Hvis du vælger oliven, så lægger vi den til. Skal vi lige have rykket billedet lidt her. Hvis du vælger, hvad næste, det var salami, så lægger vi den til. Og hvis du vælger mozzarella, så lægger vi også den til. Og har du thin crust, eller har du thick crust, eller har du valgt cheese. Grunden til, at vi lægger dem alle sammen her, vi har sagt, det kan enten være 25 kroner, eller skal være 0 kroner. Så
Så vi tager bare hele amounten her. Så om der står 0 i den her, og der står 25, det er sådan set underordnet. Vi skal bare hente informationerne derfra. Afslutter vi. Nu har vi oprettet en, der hedder total amount. Den skal vi bruge, så vi hedder i vores total payments, den her, vores tekstfelt, som vi lavede. Det er jo den, vi skal have noget ud i. Jamen, det, der skal stå i det tekstfelt derude, er det samme som at hente. Vi skal hente en string. Den skal allokeres. Og den skal så sætte sig i gang med et frame. Det var init with format selvfølgelig. With formats på en string. Ja. Og det hedder altså så. Der kan maks stå 5 hele tal og så 2 decimaler i vores regnestykke. Det skriver man på den her måde. 5 hele tal og 2 decimaler. Og det er et float, det vil sige, de 2 decimaler, hvis der er angivet 2 decimaler, så er det. De kan ikke give mere end det. Så en måde at definere hele tal og decimaltal. Og det er, går vi lidt ned her. Det er selvfølgelig det, der hedder total amounts. Square og lukker den af. Så har vi altså regnet alt sammen, hvis du har valgt det her. Det, der skal stå ud i vores tekstfelt, det står her. Det er en string, som et format, som den henter, og den kan kun fylde 5 decimaler, eller 5 heltal med 2 decimaler. Og det er hentet fra total amount, det vil sige, at det er hele det regnestykke her. Lad os prøve en gang og se, om den virker. Jeg har nu en pizza-app stående her. Vælg dit pizzafyld. Tomat, løg, beregn pris. Og vi skal lade den der til hvid. Så hvis jeg vælger det, jeg vil gerne have alt. Det kan jeg godt lide, det kan jeg også rigtig godt lide. Og jeg kan godt lide med tyk bund. Hvad koster det mig? Der er en mistakes. Den går vi lige ned retter. Se, hvad jeg kan vores. Vi skal lige have et procenttegn foran her. Det er det. Så den har mulighed for at vælge det, der står her. Den her refererer bare til, hvad der kan stå i den, og den henter selvfølgelig total amounten. Nå, vi kører den ind igen. Det vil sige, at er det i, der manglede jeg procenttegnet, for at fortælle den, at indholdet af den tekst må have 5 decimaler og 2 floats, 2 decimaler. Vi kører det igen. Og igen, jeg er røvsulten. Det sagde jeg ikke, men jo. Tyk bund og beregn pris. 43,5 koster det så nu at få den her. Så kan man gøre det, at det der tekst, det vil jeg gerne have ud her ved siden. Det ser bedst ud, når vi har noget med priser. Det vil jeg have til at stå i højre side. Så den her pizza koster 43,5. Så kan man lægge arbejdsløn skjult ind i amounten her, at den skulle også lige lægge 15 kroner til, som er arbejdsløn for at lave en pizza for eksempel. Og fint, nydelig baggrund. Jeg ved, hvad jeg skal bruge. Jeg ved, hvad jeg skal ud og have. Det er en pizza. Super duper. Nu vil jeg faktisk lige lave det der. Den vil jeg gerne have i hvid. Det er til mig. Og tekstfeltet her, det skal være i højre side. Så. Pizza-app. Men del gentagelser. Så er der justere priser, hvis man synes, at pizzaen er for billig. Eller for dyr for den sags skyld. Ja, det var det.